Hej mor. Hej skat. Hvordan var dagen i dag? Af helvede til. Hvordan gik det der? Mange lektier. Nå, det ser Hvor er faren? han er på arbejde. Hvor fik du færdig? Det ved jeg ikke, det skal du spørge far om. Må jeg gerne tage over til kæresten? Skal du sove hos ham? Ja, jeg er måske hjemme i morgen. Det er i orden. Så vil jeg da gå op og komme klar. Ja, det er ikke så du skal være. Nå, en sms. Jeg kommer til kæresten nu. Ja, det gør du bare. Vi ses i morgen, hils far. Ja, det skal jeg nok. Hej Dave. Nå, fyrer er vi lige hjemme? Nej, jeg skal være hos dig. Det er hun ikke. Det skulle jeg for mig. Jeg får lige skrive til. Ja, det er i orden. Vi ses. Ja. Har du set på Line? Ja, det skal vi sammen med mig. Fuck, hvor er hun det? Det ved jeg ikke, men jeg vil ikke være til det. Sig mig hvorfor, sig mig hvordan, for jeg forstår det slet ikke. Der blev så stille, da du gik. Fortæl mig hvorfor, fortæl mig hvordan, at vi mistede os selv, og det sidste ord blev et farvel. Jeg tænker på dig døgnet rundt, hvert minut og hvert sekund. Hvor er du nu? Oh baby, hvis jeg bare